Hvorfor jeg vil være skolelærer? Fordi jeg gerne vil gøre en forskel. Og fordi jeg gerne vil formidle min egen store glæde ved sprog og litteratur. Jeg har en idé om, at alle børn kan lide at læse. Det er bare ikke alle, der har fundet den hylde, hvor deres yndlingsbøger står på. Da jeg gik i skole, oplevede jeg selv at få en dansk lærer, som i den grad gjorde en forskel. Den første stil, jeg afleverede, fik jeg lige tilbage i hovedet, fordi han vidste, at det kunne jeg gøre meget bedre. Så var linjen lagt med plads til høje ambitioner og ros, når vi gjorde tingene ordentligt. Der er uden tvivl mange udfordringer i folkeskolen, og det er lige mig. Og det er vildt at opleve, hvordan din rolle er defineret, så snart du træder ind i et klasselokale. Du er lærer, og eleverne har en sjov idé om, at du ved nærmest alt. Det forpligter på en sjov og udfordrende måde. For mig er det ikke et spørgsmål om at have mod på at være noget for andre. Jeg har behov for at være noget for andre, og kan slet ikke lade være.